Carrie ser en skikkelse i mørket og rejser sig op. Brian, er det dig? Brian! Hun løber hen mod skikkelsen, men stopper brat op, da hun ser, at det ikke er Brian. Det er en gammel mand med gråt hår, og hans ansigt er et dødningsansigt uden øjne. Det meste af højre side af hans ansigt mangler, og hans tænder er næsten røde. Han har en laset skjorte og parlassede bukser og kommer hen mod Carrie med langsomme skridt. Og i det han er kommet hen til hende, griber han fat i hende. Carrie vrister sig fri og løber væk fra ham. Hun klatrer op i et træ, men zombien følger efter hende. Han går med langsomme skridt hen til træet, men han kan ikke få fat i hende. Carrie knækker en gren af træet og kaster den imod ham. Grenen rammer hans ansigt, og han taber hovedet. Hun skriger et højt skrig. Zombien rejser sig op og tager sit hoved og sætter det på igen. Will tager rubinen frem og viser den til Cleo. Vil du virkelig give mig den? Spørger hun og ser længe på den. Ja, jeg ved, hvor meget dine forældre betyder for dig. Cleo smiler og tager hånden frem for at tage rubinen. Men i det samme springer den ene fisker op og tager hånden frem for at tage rubinen ud af hånden på Will. Will brøler. Stop! Fiskeren stopper op, fryser lige midt i en bevægelse, og kun hans øjne bevæger sig fra side til side. Han kan slet ikke røre sig. Will ser vredt på ham. Vis os, hvem I virkelig er. Den forstenede fisker får sin bevægelse tilbage. Fiskerne kigger sure på Will, men tager deres grå kapper af, og nu kan man se deres farvestrålende skjorter. I bæltet har de deres våben. Jeg kan se, I er pirater. Hvorfor vil I have den rubin? Fordi vi vil bruge den til at få magt over alle. I har ikke ret til at tage den, siger Will, og ser meget rasende ud. Piraterne giver op og bakker væk fra dem. De sætter sig surmulende ned i den modsatte side af rummet. Brian hører Carrie skrige og slipper Cleo. Jeg kan høre Carrie stemme. Jeg må ud og finde hende. Og løber hen til døren. Han vil åbne døren, men Will og Cleo holder ham tilbage. Det er ikke en god idé at gå derud, når der er stormvejr, og der kan være zombier overalt. Jeg må ud og lede efter Carrie. Han vrister sig fri og åbner døren. Han løber ud i stormvejret og kalder på Carrie så højt han kan. Men hun kan ikke høre ham. Vinden er alt for høj. Og nu er bølgerne så store, at de skynder langt ind på øen og rammer træerne. Zombien bliver ramt af en bølge og bliver skyllet ud mod det store hav. Carrie bliver oppe i træet, indtil det bliver lyst. Så hører hun pludselig Brian råbe. Carrie, hvor er du? Brian, jeg er her! Råber hun tilbage og springer ned fra træet. Brian griber Carrie og knuger hende ind til sig. Hvor har du været henne? Spørger han efter noget tid. Jeg havde travlt med at overleve. Hvordan kunne du overleve uden mig? Jeg mødte en zombie og kravlede op i det træ der. Carrie peger op mod træet, og Brian ser stolt på Carrie. Cleo og Will ser på hinanden. Jeg er bekymret for Brian. Måske er han ikke i live, eller måske kan han ikke finde vej tilbage hertil. Hun får tårer i øjnene, og Will kommer hen til Cleo og holder om hende. Han prøver på at trøste hende så godt han kan. Jeg ved, at Brian nok skal klare sig selv. Og jeg ved, at han nok skal klare den, uanset hvad der sker. Hun græder åbenlyst nu, og hans skjorte bliver helt gennemblødt af hendes tårer. I det samme bliver der hamret på døren, og de farer sammen. Hvad sker der? Hvem er det? Brian? Carrie? Er det jer? Råber Cleo og får et rædselsslagens ansigtsudtryk. Will forholder sig helt roligt, men inde i er han bange. Der kommer ikke noget svar, og der bliver ved med at blive hamret på døren. Til sidst blinder træet, og en hånd kommer til syne. De prøver at komme ind. Will ser bare på døren uden at sige noget. Døren går i stykker, og nogle zombier kommer langsomt ind ad den. Cleo vil helst stikke af, men der er ikke andre udgange. Piraterne springer op og trækker deres våben. En af piraterne tager en gammel pistol frem og skyder en zombie i brystet, men zombien går bare videre. De andre to prøver på at hugge halsen over på de andre zombier, men zombierne får fat i dem og flår dem i små stykker. Indvolde og forrevne kropsdele flyver til alle sider. Det giver genlyd af deres skingre skrig. Den sidste pirat skyder forgæves efter dem, men til sidst bliver også han flået i mange stykker.
Nu er det eneste, man kan se af dem, deres løsrevne hoveder, der ligger på gulvet med smertefulde ansigtstræk. Will ser sig om efter noget, som han kan bruge. Han får øje på en tyk jernkæde med et anker for enden af den. Will tager kæden og vikler den om sit håndled. Han hamrer ankeret ind i væggen igen og igen, men han får kun lavet et lille hul i væggen, så kun en akkurat kan komme ud. Zombierne kommer nærmere, og nu er de næsten henne ved Cleo. Hun står stiv og skræk og kan ikke høre, at Will råber til hende. Cleo, pas på! De er helt henne ved hende nu, og de tager fat i hende og begynder at flå i hendes tøj. Cleo skriger og prøver at komme fri, men de er alt for stærke af zombieatværk. Will løber hen til hende og angriber zombierne med al sin kraft. Men så flår zombierne også ham til blodet, så blodet drypper ned på gulvet. Nu kan han ikke holde sine følelser for sig selv mere. Han udstøder et langt skrig og prøver at komme fri. Han fremmaner orange og røde flammer. Ilden omslutter dem, og zombierne trækker sig tilbage. Will trækker Cleo hen til det lille hul i væggen. Han skubber hende ud af hullet, men da hun kommer halvvejs, kan hun ikke komme videre. Will, hjælp mig, jeg kan ikke komme ud! Råber Cleo. Will står imellem hende og zombierne og prøver at holde dem væk fra hende. I 5. forsøg slipper Cleo fri, men nu er hun alene udenfor, og Will er derinde. Cleo, løb! Find de andre. Jeg holder zombierne væk fra dig så godt jeg kan. Råber Will og slår en zombie i ansigtet. Zombien falder tilbage og vælter flere af de andre. Will ser nu sin chance. Han skubber med al sin kraft til 2 zombier og løber forbi dem og ud af døren. Han løber op på den anden side af bådhuset, hvor han møder Cleo, og sammen flygter de væk fra zombierne. Lidt efter følger zombierne efter dem. Skynd dig hurtigere, inden de haler ind på os. Jeg kan ikke være hurtigere end det her. De løber så hurtigt de kan, og pludselig løber de ind i Brian og Carrie. Godt, vi fandt jer. Ja, men der er en zombie efter os. Okay, og der er mange zombier efter os. De er alle sammen bange for zombierne, som nu omringer dem fra alle sider. Men Brian tager mod til sig og angriber zombierne. Han bruger alle de kampsportsteknikker, han har lært. Han svarer hårdt til dem. Zombierne, som falder fra hinanden, og deres kropsdele flyver til alle sider. Cleo, Will og Carrie ser måbne på Brian. Jeg vidste ikke, at du kunne gøre det. Kunne gøre det. Vidste I ikke det? Siger Brian og ser på dem, Nej, det vidste vi ikke, for du har ikke fortalt os det. siger Cleo. Jeg ved, hvor der er en faldfærdig pram, som vi kan bruge til at komme væk fra den her ø. Men kræver, at vi ikke bliver set af zombierne. Siger Will og løber ind i skoven. De andre følger efter ham, og lidt efter kommer de hen til en gammel pram, som er skyllet op på land under et stormvejr, og som nu ligger i strandkanten. De går straks i gang med at reparere prammen med gamle planker, drivtømmer og hvad de ellers kan finde af materialer. Snart er prammen sejldygtig, og i fællesskab får de den slæbt ud i vandet. Nu kan vi komme væk fra øen. Lidt efter kommer de ud i farvandet ude på havet. Der siver vand ind i skibet, og de er bange for, at prammen skal synke. Men så ser hun et andet skib, og de gør tegn til kaptajnen på det andet skib med at vinke og råbe. Hey, vi er her! Hey, vi er her! Kaptajnen ser dem og sejler hen til dem. Kaptajnen råber til dem, Kom ombord på mit skib! så de kan sejle væk fra denne ø fyldt med zombier. De skynder sig ombord, og så sejler de væk, og de kommer aldrig tilbage. De kommer tilbage til den japanske kyst og går fra bord. De går hen til Brians lille hytte, og alt er, som det plejer at være. Bortset fra, at de nu har rubinen. Og ingen ved, hvad der skete med zombierne. Men om natten kan man af og til høre zombiernes i det fjerne.